Fader vor, du som er i himlen, hellige vor dit navn, komme dit rige. Ske din vilje i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Led os ikke i fristelsen, men fri os fra det onde. Til dit er rige og magten og æren i al evighed. Amen. Yes, all right, class. Could you please open your books, or you have already, page 88. The new housekeeper, who would like to read? Lasse, please, just say a bit. Whether he was kidding or not, it was true that Octavia was... Sorry, Lasse, take a break. I'll need it. You're sleeping? Could you please read? Altså, ved du, hvor vi er? Nej. Hej. Hvorfor er det egentlig, du altid går rundt med de der kors om halsen? Det er fordi min familie er meget kristen. Kristen? Hvordan? Er I sådan noget med kirke hver søndag? Ja, Nogen, der er med op i byen? Ja, jeg vil gerne. Så går jeg også med. Skal I også med? Nej. Skal vi gå hjem? Kan vi godt? forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Jeg tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Jeg tror på Jesus Kristus. Mor og far, jeg tænkte på, om jeg ikke godt må tage til fest på fredag. Til fest? Ja. Hvor er det henne? Hjemme med Stine fra min klasse. Nej, det må du ikke. Men har det bare noget at gøre med Gud, eller ham, der siger, jeg ikke må? Nej, det har ikke noget med Gud at gøre. Vi ved udmærket, hvad der foregår ved de fester, og det skal du ikke være med til. Og for øvrigt, så er det os, der skal pynte op til høstbasar i kirke i morgen, og der skal du hjælpe. Jamen, jeg kan godt tage over til Stine om aftenen, Nej. hvis jeg ikke kommer for sent hjem. Vi ved godt, hvad der skal i det. Nu skal jeg ikke gå, når jeg taler til dig, Amalie.
se.